mand! Det er lige hængt på hovedet. Du fanger mig aldrig! Du skider mig aldrig! Jeg er nemlig den onde! Du fanger mig aldrig! Jeg er en pansertaber! Fuck, panserne, mand. Jeg kan lige se dem. Jeg er på kornet. Hey, så er det forkert, mand. Shit. Ah! Jeg skal tabe. Bevidstløs, mand! Shit. Jeg må væk fra deres sted. Hvor lang tid er der lige gået, mand? 2 timer! Den slinge. Nu kan jeg huske det. Jeg må finde ham! Nu kommer jeg fast! Mit skjold! Jeg troede ikke, jeg havde klædt at slå det ud! Nå, hun er ikke meget bevidstløs mere. Jeg slår ikke dig mere. Jeg må hellere tilbage til panseren. What the fuck? Hun var lige derfor. Jeg dræbte hende! Zombie! Nå, du må gøre det! Ej, jeg går ikke.